så lad os spise. Så skal vi hælde pastaskruer fra. Så laver lige over to gange her. Så skal vi lige have hælde den halv liter suppe op på lumen. Og så et målebær. Og et målebær her. Så der er så ikke alt, der skal pakkes væk. Jeg tror ikke, der er en liter i den her. Så man skal bare have 4,5 eller sådan. Og så op igen her. Så på 4. Og så pastaskruerne oveni. Vi går rundt og skal lune. Kan også putte lidt mere salt i. Så skal vi pakke alt det her sammen, og lige gøre en ting ad gangen. Der skal vi lige pakke sådan noget. Klemme på. Sådan klemmer jeg til lidt, men der er lidt klemmen den sammen her. Knækker jeg stikken. Det tager noget tid, jeg skal have en masse tid til, fordi tingene driller mig. Jeg skal have en masse tid til at gøre de ting, jeg skal lave. Fordi alting, de driller mig hele tiden. Knækker den også, fordi den stikken er lige for kort. Så du også bare en elastik på, som ikke hjælper noget som helst. Så bruger den her i morgen. Men den skal ikke bare stå åben, den skal ikke bare stå åben i køleskabet i 24 timer og sådan. Sådan der, så pakker jeg ned sådan her til morgen. Pak den væk. Den her skal vaskes ind. Thank you.
Skal vi ikke bruge den i morgen, for i morgen er det bare suppe og brug. Så skal vi ikke bruge den her mere, før vi laver op den anden. Jeg bliver nødt til at gøre det, fordi jeg ikke har nogen, der er ansat til at stå og gøre sådan noget. Så en eller anden dag, men når man ikke går over det her mere engang, så er hele ens hjem sejler til i skidt og snavs i løbet af få måneder. Det sker også for nogle mænd. Nogle mænd til hjem lige når jeg ved ikke hvad det er. Så det var en evig kamp at holde og alt med. Så skal vi hente læggende nok her. Nå, er mit ur der. Og så lige give den 10 minutter, skal jeg kan give den 12 minutter, så. Lige nogle minutter her, så spiser jeg simpelthen det der.